stadig på vej tilbage her. Vi finder et sted og laver sådan en kop kaffe og te om et øjeblik her. Så skal vi ind og drikke en kop kaffe i kanten her sted, lige om øjeblikket. Prøve vores stormkøkken hedder, som vi vil spritte til, hvor det hele er skærmet ind og sådan noget. Det er ret smart. Så skal vi lige have en kop kaffe her. Og sådan et vandrør af en art. Det var mig, vi fiskede her for mange år siden. Bare en masse brasner, tror jeg det var, skibsfisk. Men det var spændende. Stien går faktisk meget tæt forbi lige her. Man kan rent faktisk se en vej op der, eller man kan på kameraet. Og vælte træ. Og jorden skal nu op, så jeg må hellere lige hjælpe. Så skal vi have lavet te og kaffe. Og mad. Og en lille øl. Jo, det kunne da godt være. Vi kan tage en øl, mens vi venter på, at det andet koger. Vi kan i hvert fald dele en. Går det vildt til. Det var så altså lader, men jeg var nødt til Svane. Ja. Det var fordi, vi troede, den ejede hele søen, fordi den lå lige over til den modsatte side enden af søen. Der var sgu langt. Og der stod en af fiske lige ved siden af, det var en lille med. Ja, ja. Han havde ikke opdaget ham. Bedre af. Jo, der er sprit ved med. Ups, nu kom der ild i. Au, for fanden, nu er der ild i. Så om 30 sekunder, så er der kogende vand. Det er skønt det her. Nu har jeg været afsted. Lidt over 2 timer. 503. 8. maj 2011. Hvor de har fiskestang med, så vi sidder ude der og givet noget fredning. Det kunne være hyggeligt nok. Vi vil nappe op. Koger vandet. Jeg tror ikke. Flyden over. Te og kaffe er lavet. Til, og så i stedet for så lave det et eller andet smart med nogle dunke eller det er dejligt. Og igen, så kan jeg også selv lave stativ faktisk til kamera, så kan jeg også et af de der hovedstativ, et eller andet smart, når jeg tager på det. Og så er det vant til at du skal. Det er simpelthen ro på det hele samtidig.
svejse et eller andet sammen. Det må ligne sådan en eller anden Frankenstein eller noget Der der. er ikke nogen, der ser ud på vandet alligevel. Ja, det er vel mig, og jeg alligevel hele tiden foran, så det har jeg ikke set alligevel. Livet sejler. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det sådan. Nu er det så meget også mig, roligt der har sådan. oppakningen med i dag, ikke? Den lille pose. Det lyder sgu da meget godt. Du sejler bare, hvis man skal være diplomatisk, sige stille og roligt. Hyggetur. Nej, jeg har da fået gang i skulderen. Det var kun lige til at starte på, at du høvlede derud af, bare fordi du troede, svanen var efter den første time. Nå, ja. Jeg tænkte bare, at vi skulle ud og ro. Så begyndte jeg at ro. Og så begyndte jeg at få ballade over, at jeg sejlede for stærkt. Ja, så det sidste sejlede jeg min egen sø. Ja. Det er ikke, hvor du var henne. Det var så der, vi sad før. Det kan være, man kan se lidt af kanalen her og maden, og vi så ser flytende ned i som ligesom en gryde, så det bliver varmere. Det skal ikke rigtig til at komme til at se. Nu er jeg ikke ud af balancere det ude, så det er fugler i gang. Nu er det bare i vandet. Hvor ville jeg gerne have haft fiskestangen med. Så har vi fået noget at spise og en kop kaffe og en øl rent faktisk. Nu er vi ved at være klar til at sejle videre tilbage mod den super svane. Og så slæver vi lige kajakkerne over på den anden side af slusen. Og så sejler vi en tur til Rødvær tilbage igen, regner med. Så nu vil vi håbe, at svanen ikke bliver for sur. Og han var lige så gal på vejen tilbage. Han kan ikke lide vores kajakke. Har du onde øjne? Jeg skal godt nok love for, at han passer på redden. Redden er helt over i den her sø. Hvad tager du, mor? Og vi er tilbage ved bilen. Her ved Stampen. Og vi sejler ikke til Rødvær i dag. Og Johan, hun er blevet træt i armene, efter hun fik en øl. Så har kajakkerne inde i bilen igen. Og så går turen hjem af. Det kan vi godt lide. Oh yeah. Så er der lige 90 km til Sorø. Og næste gang så drikker vi ikke øl til frokost. En øl, der var nok til, at det ikke blev til en Rødværtur. Ja, han holder øje med, om der er andre, der skal i søen. Jeg ser over i midten derovre, det der. Lige til venstre på de fugle, der sidder på pladsen ude af vandet. Og den vi sejler igennem. Går det hjemme af.